den tror jeg, der er mange af jer, der kender. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. Men så har jeg lavet lidt om i den. Så synger jeg sådan her. På Herrens vej, der vil jeg vandre, til jeg når til himmelen. Yes. Ja, Gud han vil have, at vi skal være et anderledes folk. Han vil have, at vi gør noget, gør en forskel. At vi viser, at der er en anden vej, som Joseph Smith siger. Der findes en anden vej, siger han. Jesus han var også meget anderledes. Og Jesus gjorde også mange anderledes ting. Og vi alle sammen, vi vil jo gerne ligne Jesus. Vil vi ikke? Amen. Vi vil gerne ligne Jesus. Vi vil gerne følge efter ham. Og han var i hvert fald anderledes. Og han gjorde tingene meget anderledes. Og det er ikke altid, at det er populært at være anderledes. Det er ikke altid, det er særligt populært. Men jeg tror nok alligevel, at der var nogen, der synes, at det var ret sejt, det Jesus gjorde, selvom han var så anderledes. Der var også mange andre, der synes, at han var lidt mærkelig, lidt underlig. Hvad er det for en snegl? Hvem tror han lige, han er? Men han var meget anderledes. Der er flere eksempler på, synes jeg, når man læser Bibelen, at Jesus han var temmelig anderledes. Han underviste i synagogen 12 år gammel. Det er rimelig anderledes. Det må man sige. Da han skulle helbrede en blindfødt mand, så spytter han ned i jorden og laver en gang mudder, smører det på hans øjne og siger, gå ned og døb dig. Det er også rimelig meget anderledes. Jeg ved ikke, hvad I synes, men jeg synes i hvert fald, det er meget, meget anderledes. Han kaldte Lazarus ud af graven. Det er også rimelig meget anderledes. Det må man sige. Jeg har ikke været der endnu, hvor at jeg har kaldt nogen ud af graven. Det må jeg bare erkende. Men han var rimelig meget anderledes. Han var i selskab med prostituerede, med røvere, med spedalske. Det er også rimelig meget anderledes for mig i hvert fald, det må jeg sige. Godt nok har jeg været inde og vidnet lidt i et fængsel og synge lidt om Jesus, men det er ikke sådan noget med, at det er almindeligt for mig at være sammen med røvere og banditter. Det er det godt nok, ikke? Jesus, han var meget anderledes. Han gav sit liv på et kors. Det er også rimelig meget anderledes, vil jeg sige. Hvem vil frivilligt give sit liv på et kors? Ofre sig selv. Det er meget anderledes. Og Jesus, han kan bruge dem, som ikke ser ud som om, at de er noget. Amen. Dem kan Jesus bruge. Det er også meget anderledes. Hvis du spørger ude i erhvervslivet i dag, så skal du simpelthen have så mange uddannelser, og have så meget livserfaring, og kun være 25 år gammel. Hvordan det lader sig gøre, det ved jeg simpelthen ikke, men det er sådan, det skal være. Så du skal starte, før du bliver født. Jesus, han var rimelig meget anderledes. Jesus, han blev 100% menneske. Men han var også 100% Gud. Kan vi blive enige om det? Amen. Vi er 100% menneske. Det kan vi godt blive enige om, ikke?
Ja, det håber jeg i hvert fald, vi er. Men vi er også 100% ikke Gud. Det er vi ikke. Men vi er Guds retfærdighed. 100%. Amen. 100% er vi Guds retfærdighed. Halleluja. Vi hører ofte den her sætning. Vi er ikke i denne verden. Eller vi er ikke af denne verden, men vi er i denne verden. Det var sådan, det skulle lyde. Og det kan vi læse om i Johannes 17. Det skal vi ikke gøre her i dag. Men vi hører tit den her sætning. Og den bliver tit brugt, den her sætning. Og det er fordi, vi er i den her verden, ja. Men vi er ikke af den her verden. Vi er født ind i Guds rige. I det øjeblik, vi tager imod Jesus, så bliver vi født ind i hans rige. Vi er kongebørn. Vi tilhører det himmelske rige. Det rige, hvor der hersker kærlighed. Hvor der hersker fred. Hvor der hersker harmoni. Halleluja. De ting hersker i Guds rige. Det er ikke altid, at vi oplever, at det er sådan fat. Er det ikke rigtigt? Men vi vil så gerne opleve det. Det vil vi alle sammen. Og der findes ikke noget mere skønt, end at opleve og have fred med Gud. Og det kan vi alle sammen få lov til. Der er ikke nogen personsansigelse hos Gud. Alle sammen kan vi få lov til at opleve, hvordan at vi kan få fred med Gud. Hvordan at vi kan få himmelske tilstande her på jorden i dag. Ikke fordi vi har gjort os fortjent til det. Men alt sammen på grund af Guds ufattelig store nåde imod os. Halleluja. Jeg vil gerne læse nogle vers sammen med jer i 1. Korinther og kapitel 3. For jer, der har Bibelen med, kan I jo slå op der. Og det er af Paulus her, der skriver til Korinth. For I er stadig kødelige mennesker. For når der er misundelse og spid iblandt jer, er I så ikke kødelige og lever slet og ret som mennesker. Når en siger, jeg hører til Paulus, og en anden, jeg hører til Apollos, er I så ikke slet og ret mennesker. Hvad er der Apollos, og hvad er der Paulus? Tjener ved hvem I kom til tro. Og hver for sig tjener vi med den gave, Herren gav. Jeg, siger Paulus, plantede, Apollos vandet, men Gud gav væksten. Så hverken den, der plantede, eller den, der vandede, er noget, men det er Gud, som giver væksten. Amen. Det er Gud, der giver væksten. Det handler ikke så meget om, hvem det er, der sår, hvem det er, der vander. Men det er vigtigt, at der er en, der sår, og det er vigtigt, at der er en, der vander. Det kan ikke nytte noget, at vi alle sammen vi render rundt og sår, hvis der ikke er nogen, der vander. Det kan heller ikke nytte noget, hvis der bare er nogen, der render rundt og vander, hvis der ikke er nogen, der har sået. Altså, det giver jo rimelig god mening. Ja. Selvom jeg ikke har nogen højere eksamen, så kan jeg alligevel godt forstå, at det giver ret god mening. Så det er vigtigt begge dele. Så det er lige meget, kan man sige, om det er den ene eller den anden. Det er ikke dem, der gør forskellen. Det, der gør forskellen, det er Gud. Det er Gud, som giver væksten. Og det er ham, som virker. Halleluja. Det er Gud, der virker.
Det er så på en eller anden måde, at vi mennesker, vi gerne vil vælge, der skal vi ligesom vælge side. Er man til det ene, eller er man til det andet? Men det er jo fuldstændig lige meget. Det er Gud, der virker. Det er Gud, der giver væksten. Hvis det er hans ord, hvis det er inspireret ved hans ånd, så er det ham, der giver væksten. Og det vil bære frugt, hvis han er med. Hvis han, og man kan se, hvis det er Gud, der giver væksten, så vil man se, så er der en frugt af det. Halleluja. Men den her verden vil så gerne, at vi skal vælge. At vi skal bedømme og ligesom sige, jamen jeg er til det her, eller jeg er til det der, og det der duer ikke, og det der duer ikke. Den der prædikant, han er fantastisk, men ham den anden der. Eller det der lovsangsband, det er bare super fedt, men det andet der, hvad? Eller den der sang, den er bare super god, men det der, hvad? Men Gud, han er den, som virker. Og det er ham, som giver væksten. Det er ham, som skaber. Når der bliver sået, når der bliver vandet, så skaber Gud liv. Så smelter det sammen, og der vokser noget frem. Halleluja. Halleluja. Så vi skal ikke være så fokuseret på ting omkring os. Vi skal ikke være så fokuseret på, hvordan det lige løber af stablen. Er det nu på den ene eller på den anden måde? Men det vi skal være fokuseret på, det er at ophøje, at ære, at tilbede Jesus. Det er det, vi skal være fokuseret på. Fordi er vi fokuseret på at rette vores blik på ham, at tilbede ham, at løfte ham op og give ham ære, så vil han virke på en mægtig måde. Så vil han virke og give vækst og give liv. Halleluja. Amen. Det er så fantastisk. Så lad os melde os ind, ikke bare i halleluja-koret, det er jeg allerede blevet, men lad os melde os ind i det kor, som bare vil ophøje ham, ære ham, og som de råber, hellig, hellig, hellig er Gud den almægtige, ham som var, som er og som skal komme. Vi skal ære og tilbede den levende Gud. Løfte hans navn op. Vi skal ikke tage parti eller vælge noget frem for noget andet. Vi skal ære Gud. Vi skal tilbede Gud. Amen. Der var ikke for så længe siden, hvor at vi havde en helt vidunderlig aften herinde. Det var faktisk her torsdag aften. Der havde vi en skøn aften sammen, hvor vi spiste sammen. Og vi havde en herlig stund heroppe bagefter, hvor vi delte nadver. Og Guds ånd var så vidunderligt til stede. Og der var en ny her i kirken, som var med på den aften, og som blev mødt af Gud. Og som bare havde det for vildt med det, og sagde, nej, hvor er det stærkt, nej, hvor er det, og var virkelig sådan helt overrasket over, hvor vildt det kunne være at opleve Guds ånd på den måde, og opleve Jesus. Og jeg var også selv meget opløftet, og jeg var helt vildt begejstret, og jeg tænkte, hold op, hvor var det en skøn aften. Og da jeg kom hjem, så kunne jeg lagde mig i min seng. Jeg kunne faktisk ikke falde i søvn. For jeg var så lykkelig. Jeg var så begejstret. Jeg var så fyldt af Helligånden. Og jeg tænkte bare,
Det er bare så fantastisk. Halleluja. Og jeg bad til Herren, og jeg takkede ham, og jeg lå og bad for fremtiden. Og jeg fik lov til at opleve, hvordan at Gud han viste mig ting på det her sted. Hvordan at flere unge mennesker kom til, og at han virkede på en mægtig og en herlig måde. Så jeg tror, vi har noget vidunderligt foran os. Halleluja. Men lad os have det rette fokus. Lad os være fokuseret på at løfte ham op. Og give ham ære. Og glem alt andet. Du kan splitte os ad. Du kan sagtens finde noget ved mig, som du ikke bryder dig om. Umuligt. Jeg har nogle fans. Tak. Men det er jo fuldstændig fløjt hamrende ligegyldigt. Gud, han skal have ære. Amen. Ham skal vi løfte op. Ham skal vi tilbede. Og vi skal få lov til at se, hvordan at han virker igennem mennesker på det her sted. Vi skal få lov til at se, hvordan at flere kommer til i Jesu navn. Amen. Amen. Jeg tror også, at det er vigtigt, at vi holder fast i, at vi er anderledes. At vi ikke gør på værsligt vis. At vi ikke agerer, som verden gør. Men vi agerer, som om, at vi er en del af Guds rige. At vi er Guds børn. Halleluja. At vi er blevet frelst og født på ny. At vi er blevet fyldt af hans ånd og hans kraft og hans kærlighed. Halleluja. Amen. Kim Nidam Andersen. Er der nogen, der kan huske ham? For Beraka. Ja. En rigtig fin fyr. Jeg fik det privilegium på et tidspunkt at få lov til at tage rundt med ham og spille sammen med ham. Og han har skrevet en sang, som var meget alvorlig. Men vi har også brug for at høre det, ligesom menigheden i Korinth havde brug for at høre de her ting. Har vi også brug for at høre, at vi ikke skal tage parti. At vi ikke skal have stridsøgelsen frem, men at vi skal operere i fred, i kærlighed. Amen. Han lavede en sang, der lød sådan her. Skal vi føre krig? Hvordan var det nu? Skal vi føre krig, mens verden går forbi mod hinanden? Det skal vi ikke, venner. Vi skal ikke føre krig. Vi skal operere i hans kærlighed. Vi skal tilbede den levende Gud. Og så skal vi få lov til at opleve, hvordan at vi kan møde verden. Hvordan vi kan møde dem omkring os. Hvordan vi kan være noget for dem omkring os. Vores familie, vores venner, vores kollegaer. Og hvem det er, vi har omkring os. Skal vi være noget for. Amen. Amen. Halleluja. Må det være hans vilje, der sker i vores liv. Halleluja. Lad os prøve at slå op i Romerne. Og så kapitel 12 og vers 9. Og overskriften for det her, for den her passage, livet efter Guds vilje. Det er jo ikke så dårligt. Livet efter Guds vilje. Og for vers 9, der står sådan her. Kærligheden skal være oprigtig. Afsky det onde. Hold jer til det gode. Vær hinanden hengiven i broderkærlighed. Kappes om at vise hinanden agtelse. Vær ikke tøvende i jeres iver. Vær brændende i ånden.
Tjen Herren. Vær glad i håbet, udholden i trængslen, vedholden i bønderne, i bønden. Vær med til at hjælpe de hellige, når de har brug for hjælp. Læg vægt på at være gæstfri. Halleluja. Der er ikke så meget at tage fejl af. Der er ikke så meget at tage fejl af. Lad os møde vores næste med kærlighed. Lad os møde vores næste med en iver og en længsel efter bare at se, hvordan er det kommer til at gå dem godt. Det her agtelse, det betyder at respektere. Jeg respekterer dig. Jeg beundrer dig, betyder det også. Beundrer. Jeg ved ikke, hvor mange der render rundt og beundrer de forskellige i menigheden. Nu ved jeg heller ikke, hvor meget man skal gøre det selvfølgelig, men det er rent faktisk det, det betyder. Kappesom. At respektere, beundre, opløfte, opmuntre, velsigne. Det er det, vi er kaldet til. Amen. Hinanden. Og Gud, han vil, at vi skal være et anderledes folk, der vælger en anden vej, der går fredens vej, der går kærlighedens vej. Vi kan ikke presse noget igennem, vi kan ikke mase noget igennem. Det er Gud, der giver væksten. Det er Gud, der giver livet. Det er ham, der virker. Det er ham, der skaber. Vi er redskaber, der kan så. Vi er redskaber, der kan vande. Men det er ham, der virker. Amen. Og han vil virke på en mægtig måde igennem dig. Han vil virke på en mægtig måde igennem den her menighed. Han vil virke på en mægtig måde i det her land, det er jeg sikker på. At vi skal få lov til at opleve, hvordan at Gud, han bevæger sig stærkt. Men derfor er der også brug for, at der findes nogen, der tør at være anderledes. Der ikke bare vil passe ind i den store, grå mængde. Og sætte sig tilbage i stolen og sige, vi har det jo godt. Men vi sidder yderst på stolen, vi går foran, vi stiller sig i spidsen, vi risikerer noget, vi offer noget, så skal vi få lov til at se Guds herlighed. Halleluja. Vi skal opleve, hvordan at han virker på en mægtig måde. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Jeg tror